Så blev det igen tid til en lille video af mit nye panorama-akvarie. Der kom vand og sand i tirsdags, og i torsdags kom der lidt levende sten i. Jeg lavede en saltvandsblanding med noget osmosevand og så Tropic Marines Pro-salt. Og den anden dag fik jeg lidt saltvand af en kammerat fra et kørende akvarie. Så det er rigtig godt på vej til at blive klar. Der sidder 2x450 liter i timen pumper med filter. Og så havde jeg først købt en Hydro Nano. Den synes jeg var alt for lille. Så nu har jeg købt en 1600 liter i timen i stedet for. Den giver lidt mere. I dag har jeg så også fået sat en LED-strip på. I kan se den derovre til venstre. Og så er der det der rigtig fine køkkenarmatur, som snart bliver skiftet ud med nogle Vejpro LED. Det er jeg lidt spændt på. Det skal nok blive godt. Jeg kan lige prøve at slukke for lyset. Sådan der. Så har vi månelyset.